Er du kommet ind? Ja, giv mig lige noget tid, bro. Giv mig, Don't rush perfection. Og sådan, det Doom-spil, der var før det her. Okay, jeg bliver nødt til at sætte mig ind i alt det her igen, for det er lang tid siden, jeg har brugt alt det her. Færre. Ja, jeg ved ikke, hvad... vi skal have et speedometer så hurtigt som... Nej, det er ikke speedometer, det vi skal have. Det er lige meget. Speedometer? Vi skal have noget, der hedder et... Det kan jeg ikke huske, hvad det der. Det vidste jeg slet ikke, I kunne det der. Fucking lortekæve det her. Jeg gjorde alt det her for ingenting. Hvad er det her? Nu finder jeg altså ud af, hvad det er. Okay, så det er en billig, som vi behøver at bruge. Jeg fandt Raw Sino. Hvad i alverden er Raw Sino? What? Jeg fandt Raw Sino. Tag det. Vi kan også lave en drill. Ja, for helvede. Prøver vi her i stedet for. Anden gang og lykkens gang. Okay, så de er bare fucking værre end de andre, okay, forstået. Det ved jeg godt, hvad... Sker der? Jern der får mit ud. Der må der være nogle cave på den her side her. Ja, vi skal lave en handcrank. En crank for en det er vigtigt. Det er vigtigt. En handcrank. En hand. Hvis vi får en handcrank, ikke også, Magnus? En crank, der kan... Hvis vi får en handcrank, vil du så se, hvad vi kan se? Vi kan lave en vindmølle! Men det er meget let at lave vandmøller, så det tror jeg, vi gør i stedet for. At pæner ud med vindmøller, men... Vi tager lige noget med den turen. Det ved jeg godt. Minimum. Hvor meget jern har du på dig? Jeg har intet jern på mig, men der ligger noget jern i kisten, jeg har lavet. Fuck, vi er ikke nok. Magnus, det er nu officielt din mission at skaffe noget mere jern. Jamen, jeg er godt i gang. Jeg løg. Jeg løg ikke. Jeg løg. Ah! Okay. Jeg kan tage det. Magnus, jeg kommer til at vise dig noget super fedt, og du kommer til at være totalt hyped over det, det kan jeg godt mærke. Er du klar til at være hyped over noget, Magnus? Aha. Come on, man. Hvorfor er der ingenting? Fuck er det her? Henderson. Bruh. Let's go. Magnus, kom tilbage til sengen nu. Hvorfor? Det vil blive nat. Fordi jeg kommer til at dø. God pointe, jeg er på vej. Giv mig lige 2 minutter, så er jeg der. Scratch det, gør det til 5. Bro, der er kun 10 minutter i hver nat. Fordi det her fungerer tydeligvis ikke for en skid. Oh my fucking god. Jeg er dum. Det er selvfølgelig trist. Can touch my nuts. Au. Shit, det var vildt det der. Okay, Magnus, hvad kan du bedst lide? Oak, eller kan du bedre lide Acacia planks? Godt spørgsmål, det ved jeg low-key.
Gå i seng. Er du blevet nødt til at svare mig nu? Det der du nummer 2. Hvorfor? Er det morgen eller hvad? Det er så hvis du ikke går i seng. Fint, så hopper jeg i seng. Altså, jeg troede, jeg skulle vente på dig hele aften. Skulle jeg ikke? Jeg fik nogle saplings af dig. Tak for det. Er du klar, Magnus, til at bygge vores første luftskib? Ja. Jeg er så klar. Det var pinligt, det der. Kommer det til at være pænt? Nej. Kommer det til at virke? Forhåbentlig. Okay. Jeg tror jeg nok balloons nu. Ma. Og giv mig. Mamma i papa. Mamma i papa. Au. Jeg gør det med en. Nej, jeg gør det. Huh? Så er det sådan virkelig svært at mine under vandet? Ja. Min talsfobia kan ikke lide det her. Jeg skal. Giv mig i tingen. Okay, jeg kan godt mærke, at jeg giver op på det her. Der. Ja. Måske skulle jeg have. Ja. Ja, prøv bare. Ja. Aha! Det er ikke lige fra min vidunderlige gode cave der. Jeg kan ikke se en skid. Nej. Nej, det er heroppe. Jeg er ikke dum. Har du noget, kan du mine noget gold, mens du er dernede? Jeg kan ikke, der er ikke rigtig nogen gode steder. Nej, bare et stykke gold har jeg brug for. Et stykke? Jeg kan prøve at finde det. Et stykke. I need no more, I need no less. Oh. Den er ikke god. Nej! Det gik overhovedet ikke galt. Kunne være meget værd. Kunne være meget værd. Men det var det ikke. Heldigvis. Nu. Shit, man, jeg finder aldrig tilbage. Måske hvor det er. Sæt sådan en her, bare så jeg ved, at det er den her vej, jeg skal. Hvad er det her? Jeg fandt en crimside. Er det rødt? Ja. Yeah, baby! Ved du, hvad man kan med det? Vi kan bygge en grinder, og så kan vi få metal ud af det. Det er literally den eneste gang, jeg har brug for guld, og så kan jeg ikke finde det. I found my way back home. Så hvis vi må gøre et bedre forsøg på at finde det jern der, fordi der er ikke noget. Wow. Ja, kom nu bare. Show me what you got. Det kommer til at se så sindssygt ud, den her, Magnus. Vores luftskib. Nej. Nej. Fuck. Hallo.
den selvmord. Begynder at spille den hårde musik nu. Fordi der skal... Har du dækket mit hul? Jeg ved ikke om jeg har dækket dit hul. Jeg rører ikke ved dine huller. Du dækkede min fucking hul. Du ved yderst godt at jeg ikke rører ved din. Okay. Au! Okay. Cook. Wow! Giv mig... And then clean. Okay, skal jeg tænke mig... Au! Nej! Jeg kommer til at dø endnu mere. Jeg har ikke lyst til at dø. Stop. Du ved ikke, hvor jeg er. Jeg findes ikke i din verden. Please ikke se mig. Heal op, og så heal op. Wow! Kommer jeg til at dø nu? What? Han trickshotter! Har jeg overhovedet mine? Jeg har ingenting på mig. Magnus, vi skal sove! Hvor er du henne? Jeg kommer. Jeg skal bare lige have resten af mine ting. Jeg tror, det var alt, der var. Okay. Kom nu! Ah! Nej! Ah! Nej! Han er alt for dårlig mikrofon til. Hold kæft, du ringe. Jeg var så tæt på. Hvorfor er creeperne her stadig, bro? Og det var alt min healing. Nej! Okay, jeg raw dogger den. Hvad jeg gør? I kan ikke få mig! Nej, I kunne få mig! Nej! Så hjælp mig. Hvad hvis jeg ikke vil? Hjælp mig, jeg kommer faktisk til at dø. Hjælp mig. Jeg beder dig. Med alt. Jeg ved ikke engang, hvor du er henne, altså. I hullet. Der er rigtig mange fucking huller, hvis du ikke har lagt mærke til det. Jeg har ikke et skjold. Det er derfor, jeg fucking bliver ved med at dø hele fucking tiden. Vil du have mit skjold da? Ja, mange tak. Godt, du må ikke få det. Hvis du, altså kom, hvor er hullet henne? Hernede. Der er virkelig mange skeletter hernede. Au! Jeg kommer til at dø igen. Hjælp. Jeg kommer til at dø. Jeg må ærligt til at dø. En gang choke denne gang. Bro. Jeg fik vildt den største lagspike nogensinde. Ellers du bare stille. Hvorfor har du egentlig ikke taget fucking fakler hernede? Altså, er du dum eller hvad? Jeg havde fakler, men de... Nej, der skete et eller andet med. Jeg kan se, hvad der skete sådan set på de sidste optagelser, jeg lavede. Der er sket en del. Det var bare sket. Ja, vil du høre, hvad der skete? Du fucking ringe. Okay. Au. Dø nu bare. Jeg kan ikke dø uden at tage en med jer med. Det er okay. Hvis mit stof rører på grund af det her, ikke også, man, så tilgiver jeg det aldrig. Wow! Jeg fik din vandspand. Jeg har din vandspand. Jeg har din spand af vand. Godt, kom. Hele mit inventory er fuldt. Vi skal bare op. Jeg sidder fast, så hjælp mig. Jeg sidder ikke fast. Igen, vildt svagt move. Altså, jeg gider slet ikke jeg løg faktisk. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Jeg løg. Væk med den der på med Yeezys'ene. Jeg burde have fået alt mit shit, tror jeg. Hvorfor kunne jeg ikke gøre det her alle de andre gange? Jeg tror, jeg mistede rigtig mange ting der. Fortjent. Fuck, der er ærligt. Jeg har kun et stykke. Hvorfor har jeg kun... Er det virkelig så svært at bruge fucking fakler? Nej. Jeg har jo brugt fakler. Bare andre steder end der. Når du har! Jo, jeg har! Når du har! Jo, har du alle mine andre ting? Har du alt mit jern? Please sig, du har alt mit jern. Jeg håber fandme, jeg har. Har du mit jern? Du vil også tjekke. Please tjekke. Nej, jeg gider ikke tjekke. Nej, fordi nu er det mit jern. Hvad? Du grab din jernøkse. Af hvilken grund?
Bro, det var det, jeg ville tage! Hvordan kan du være så handicappet, dengang miner det jern, der er lige foran dig? Nu er jeg Fordi altså, hør, jeg har været hernede i hvor lang tid? Og jeg har allerede gjort mere end dig. Det er faktisk så usandt. Nej, Jo. det ville bare stå sandt. Prøv at se, hvor der fakler, hvem har placeret fakler? Det har jeg. Hvem har været hernede og ikke- kigge? Hvem har været hernede og kigge? Det har jeg. Au. Okay. Må du høre, du ikke engang kan se nogle fucking fakler, så er der ingen grund til at gå ned og kigge, hvis du ikke engang har fundet noget. Altså... Jo, jeg har fundet alt dernede. Okay, hvor meget har du fået med op? Det meste. Intet. Det meste. Lad os være ærlige, det meste. Svaret er intet. Svaret er absolut alt. Svaret er absolut alt. Intet. Man, shut the fuck up. Du ved ikke, hvad du snakker om. Man, you know I'm right, bitch. Man, and you don't know nothing. Oh, Man, I know fucking everything. you stink. You stonky. You stink. You're a stinky bitch. Jeg fik så meget. Kan du ikke lige give mig det jern, der jeg har planer med det? Nej, jeg har ikke noget jern. Du er en fucking løgner, du er. Du kan simpelthen rende dig selv. Jeg lægger din water bucket i kisten. Godt.